Okay, jeg skal vise jer noget. Det er noget. Her kommer den fra tryllerne. Ja, bare igen. Noget. Dyne! Du står kamera. Du står lige der, ja. Okay. Jeg skal fortælle en historie om en sød pige, der ikke kunne noget. Det var en morgendag, som og der er et stort dreng. Hej. For helvede, Silas. Okay. Der var en stor dreng og to piger. Der var ude en tur sammen. De skulle have holdt noget brænde til deres forældre. Lige pludselig, så ser de en hæk. Hvor er det væk? Hvad er det der? Hvad er det? Hvad er det? Og følger sig. Så siger ham der dreng. Hvor hæver I hånden på i lommen? Hvad er det? For helvede, Silas. Det var så, jeg ham til brøndebombe. Nå. Vi må vist hellere se og komme videre til historietimen. Farvel.